og uden vibrato. De har ingen dirigent i ensemble Storstrøm. Det gør det til en anderledes arbejdsplads og stiller de 8 musikere over for en særlig udfordring. Udfordringerne er, at vi skal blive enige. Det er nødt til at være en eller anden form for en demokratisk proces, eller et samarbejde, hvor vi bliver enige om, hvordan vi vil gøre det musikalsk. Hvor hurtigt skal vi spille den her frase? Hvor langt går frasen? Skal vi binde de og de 2 fraser sammen, eller skal vi dele dem op? Sådan nogle ting er vi nødt til at være enige om helt ned i detaljen, for at det endelige resultat bliver overbevisende. Selvom den flade ledelsesstruktur kræver mere af medarbejderne, er der også nogle åbenlyse fordele, synes musikerne. Hvis man sidder i et orkester, er det sværere for den enkelte musiker at komme igennem med sin opfattelse af musikken. Der vil det være dirigenten, der styrer det. Her der har vi faktisk alle sammen mulighed for, at vores eget musikalske sindelag kan komme til at præge den endelige opførelse af musikken.